Hvorfor gør du det? Gør hvad? Hvorfor slår du så mange ihjel? Nogen skal jo gøre det. Men hvorfor slå ihjel? Hvad skal man ellers gøre? Jeg blev sendt til Tyskland i 1940 af min far. For at komme lære som tjener og kok. Direktøren for det sted, jeg arbejdede, han var nazist. Kokken var nazist. Flere af tjenerne var nazister. Hver dag så serverede jeg for dem. Overalt, alle steder. En pige, der arbejdede på hotellet, hun var jøde. Men der var ingen, der vidste det. Hun holdt det hemmeligt. Alligevel så fandt kokken ud af det. Stak hende. Det var først efter gennemtædet hende, så hun var næsten livløs, til politiet kom og hentede hende. Det skal ikke ske her. Sabotage, det betyder ingenting. Det eneste, der er at gøre, det er at fjerne dem en for en. Indtil der ikke er flere.